Hej, og velkommen tilbage til Why Not We Dare. Nemlig. Som I kan se, er vi tilbage med tredje episode af Extreme Hot Sauce Challenge. Yes. Og ja. To af dem har vi jo allerede. To af dem har vi taget. Ja. Så vi er faktisk næsten ved at være halvvejs. Der er vi her. Ja. Så. Vi nærmer os. Ja. Jamen, skal vi bare kaste os ud, kunne du sige det? Ja, Niels, du slår mig terning. Ja, jeg slår. Tak. Yes. 4. Vil du reveal? Hvad vil jeg? Reveal. Skal vi lave en drumroll? Nej! Åh, nej! Derfor. Åh, fuck. Oh, den her, dreng og piger, den har jeg frygtet. Nej. Det er den eneste hot sauce, der er med i samtlige afsnit af First We Feast Hot Ones. Ja. Den har slået alle ud indtil videre. Ja. Jeg føler næsten, at jeg får hovedpine af at tænke på det. Selvom det ikke er den stærkeste. Mm. Den ligger faktisk kun på 135.000 Scoville. Ja, men det er så. Og den skulle, og det er den alle sammen. Det er den de alle sammen på grund af. Men jeg tror det er, fordi den har sådan en rigtig langsom brænde. At den brænder længe. Det er habanero, det er rent habanero det her næsten. Er det? Ja. Så er det bare utroligt at den at den er så frygtet. Ja. Den er lidt runny. Ja, den er. Jeg synes det lyder mærkeligt. Det blev lige moser efter den. Eller mit mund, mand. Ja. Jamen det må jo testes. Tag for jer af godterne. Så er sådan på alle andre, så kan du glemme, vi snakkede om i sidste afsnit, så kan det lige passe, vi får den bagefter. Ja, det var det faktisk. Jamen, så vil du starte igen. Du er så god til at starte. Men jeg er så glad for dig. Der er en, som jeg faktisk frygter endnu mere. Ja. Det er den på 6 millioner stubbel. Jeg har også. Er der en prop i? Nej. Den er tynd. Eller er det ikke så godt? Nej. Tynd, men hvad? Sådan en mellemting. Ja, altså lidt brønt, lidt. Snus til den. Den lugter faktisk ikke så meget. Lugter den ikke meget? Wow. Ikke ligesom de andre, vi har lugtet. Okay. Seriøst? Ja, den lugter lidt af vinde. Jamen det er det, men ikke. Altså, jeg synes ikke, det har det der. Og som Shaquille O'Neal siger. Kansas can't make hot sauce. Ja, Texas, ja. Kansas. Nå, okay. Du lægger lige bare det samme område. Jeg skal lige snuse til den. Okay. Den lugter lidt smoky. Ja. Det gør den. Den lugter meget røg. Men min er faktisk ikke drømmet. Ja, det er min. Nå, jamen. Ja. Skal vi prøve? Har jeg ikke nok på? Nej, jeg har jeg godt på. Yes. Nå, ikke der. Lad os gøre det. Starter godt. Okay. Bam. Hvordan kan det være så stærk? Det savler helt. Okay, det er i hvert fald stærk. Hvordan fanden har de klart det uden ekstrakt? Det er kun habanero. Den hænger virkelig i halsen. Den er tung. Guff i det med dig. Holy. Jeg skal have et nyt stykke papir. Ja. Jeg har ikke været der for de andre gange. Hvad for noget? Jeg skal ikke bruge det samme papir til øjnene. Nej. Er du ved mig, mand? Fuck, du brænder. Øj, Niels. Det gør jeg. Ej, den er modbydelig. Jeg skal bare pizza det.
til hvad? Hvad? Værsgo. Oh. Holy moly. Oh. Hvordan fanden har de hævet alt det ud af? Jeg kan ikke snakke. Ej, jeg sidder og græder. Det gør jeg. Ikke for nye begynder. Nej. Nej. Jeg kan godt forstå dig, det der atomtegn. Min læber. Det her derude, det er the real deal. Den bliver med. Der bomb. Beyond insanity. Løb til den der. Med min næse. Det er da ikke for sjovt noget. Nej, jeg brænder, så bliver ved med at stikke dig. Det gør ondt. Ja. Igen. Derude. Hvis I kan lige at se jer, lige at se jer sidde og lide. Eller hvis I bare synes, det er nogle sjove videoer, vi laver. Eller I sidder spændt og afventer en... Ja, en anmeldelse af en chilisauce, eller hvad det nu er, vi har gang i. Og husk at like og subscribe og tryk på den lille klok, så I bliver notificeret om, når der kommer en ny video. Ja. Og husk at dele det. Den er da virkelig modbydelig, den her. Den er led. Den er rigtig led. Oh. Så er det en lille uskyldig flaske. Ja. Jeg føler faktisk, at jeg brænder helt herude. Ja. Det hele, det her. Nøj, den er sindssyg. Og jeg har fået det i ørene. Der står en der caution på. Okay, godt. Ja, men skal vi rappe den her? Den er fra, den er kun med hot habanero peppers. Med, og smoky chipotle. Okay. Natural pepper extract. Der er noget det er extract i. Det er garanteret, det er ja. Men 135.600 skumille. Det er den lab-testet til. Min der er, hvad jeg er. Det er jo ikke engang meget. Det er ikke engang en tiende del af en Caroline Reaper. Nej. Den der brænder har sat den ondt lyn med 10 gange så meget. Jeg vil snart hellere have en tørrel Caroline Reaper. Ja, faktisk ja. Det er, hvor den bliver ved. Den er nasty. Du er ond. Du er ond, ja. Den er derude. Tak for den her gang. Tak for det. Vi ses derude. Hej. Fy for putgraden. Hej. Igen. Det her, det er lige eftermatch fra den... Det er 10 minutter siden, vi stoppede med at lave den video her. Stefan, han kampsveder. Ja. Det er virkelig vildt. Fuldstændig. Det... Virkelig, og jeg brænder stadigvæk ind i min mund. Man har sådan en kop rundt om munden, ja. Hvor du bare kan mærke, at det brænder. Det er den her. Den er... Ja, bomb. Beyond den... insanity. Den er beyond insanity. For den er den bliver ved. Til den med chili, den er værd at prøve. Jeg mener, den er værd. Den hvis, er... hvis du kan lide the burn, så er det den, du skal have. Fordelen. Altså, det, jeg vil sige, det der, det er bedre end sådan en at gå i sauna eller sådan helse. Bare jeg tænker sådan, fordi det er bedre, at du får svedt alle urenheder ud. Ja, det kommer helt sådan. Og sats, jeg har bare en høj kernetemperatur. Det er det, ja, men min, den der... I'm done. Ja, men min, jeg vil skyde på min kernetemperatur. Den hedder bare Chernobyl Meltdown. Ja. Okay, det er virkelig, ja, den brænder bare. Det var brænder længe. Den er det værd. Ja, og den går ikke op og ned i styrke. Den holder bare samme niveau. Giv dem sådan en flatline bare derop. Ja, på 1000 meter. Ja. Ja. Men det var lige et lille recap. Vi ses derude. Husk, like, subscribe. Hey. Og... Hey. Jeg lavede lige en no pun intended med Chernobyl. Ja. Oh, ja. Ah, der er sådan et logo. Ja. Nå, ja. Og del. Vi ses. Hej.